Hej. Så er klokken simpelthen blevet 4 om morgenen. Alt er simpelthen pakket og klar her. Og nu er jeg faktisk også klar. Så er vi klar. Klokken er 04:24. Og vi er på vej. Og sådan lidt. Der er ikke plads til Lars ting. Er vi ankommet til Aalborg Lufthavn. Klokken er nu. Må være klokken 04:59. Og vi flyver klokken 7. Så er der en halv time til at komme på flyet. Til Tyskland. Ja. Hvad? Ej, det gør vi godt nok ikke. Det kører godt nok lige nu. Nu flyver vi. Nej, det kan vi sige, at vi gør nok ikke lige, nej. Nu flyver vi. Ja, så går det. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved, man lige har fik noget mad. Så sad man lige og fik noget at spise. Og der er kaffe. Wow. Så er vi ankommet til Tyrkiet. Vi er lige stået i kø i lang tid. Og nu leder vi efter et toilet. Sidste år der lå det dernede, så vi går dernede og kigger. Næste gang I ser os, så sidder vi nok i en bus. Så er vi i bussen. Hvilket vil sige, at vi er på hotellet om 25 minutter. Og jeg har fået shorts på, og det er rigtig rart. Og der kan jeg få sit hår op. Hun ser rigtig godt ud. Limonade. Og Lærke er meget hyped. Men vi har tjekket ind på vores hotelværelse, og det er meget federe end alle de andre år. Så det kan vi godt lide. Nu går vi ind og spiser. Og så går vi ned til poolen. Og så ses vi nok snart. Jeg er meget træt. Vi er lige pakket ud. Så vi ses nok senere. Så var man lige i den første pool dukkert. Det var mere rart. Så nu ligger jeg bare her. Wow, det er godt filmet, det her pro filming. Jeg synes, vi kunne smere den sang. Hvad der? Så man lige godt ud. Ja. Solen, den er væk. Nej. Hvad gør vi med Tilde? Nej, hvad skete der? Shit. Hvad laver du? Jeg vil skrive min bog. Din bog? Min bog. Din nice bog. Hvordan går det? Det går kraftigt dårligt. Det var blankt. Jeg har sådan lige slettet 3 sider. Og du læser en bog? Læser J.K. Rowling, Den Tomme Plads. Den er god. Den kan anbefales. Den kan anbefales 2 gange. Nu er Lærke og mig lige kommet tilbage, fordi vi vil gerne i bad, så vi kan være friske til, når vi skal op og spise, fordi det er der en lang dag, og vi er trætte, så derfor ved jeg ikke helt, om jeg kommer til at filme senere. Hvis jeg gør, så ses vi. Hvis jeg ikke gør, så ses vi i morgen. Så ja. Det er varmt. Godmorgen alle sammen. Klokken er lidt over 12, og jeg er lige blevet vækket. De andre er nede ved poolen, fordi de stod for tidligt op. Men nu vil jeg gå ned og finde noget at spise, for jeg er mega sulten. Så vi ses bare. Jo. Yeah. Jeg finder de andre, og det går ikke så pissegodt. Men jeg tror, jeg finder dem lige lidt. Men en Lærke her. Vi er lige ved at spise, og nu går Lærke og mig så ned og køber noget drik. Og så er vi på eventyr. Yeah. Så det bliver fedt. Hej! Kom indenfor. Okay. Lærke. Okay, så herinde der har vi sådan en badeværelse. Det er meget lille, og det er meget grønt. Og det er rigtig, rigtig pænt. Herover, der har vi bad. Shit. Hvor man kan skylle sig ind under. Hvis man lyster. Ah! Det svarede forkert! Jeg troede, det var sådan her, men det gjorde den ikke. Okay, lad os gå videre. Brother, please. Og her har vi simpelthen et toilet, som man kan bruge, hvis man lyster. Sådan det. Og så har vi selvfølgelig en rigtig fin vask. Den er fandme god. Her, der har vi en gang med garderobe. Og det hele, og det lyser, når man går forbi.
kraftedeme smart. The master bedroom. Med dobbeltseng og det hele. Og designet ved det her, det er, at der er et fjernsyn. Det er der simpelthen også så. Der er en musling på væggen. Og herover der har vi simpelthen et spejl. Hvor man kan fjerne spejlet. Det kunne mig, der kalde det, fordi jeg er stærk. Her har vi simpelthen et spejl, man kan fjerne. Og herind til, der sover Lærke og mig. Ok. Hop. Hernede, der har vi simpelthen en trappe, der går ned til Lærke og min værelse. Her sover jeg, og herover sover Lærke. Og vi har et bord det hele med minibar. Det er nice. Woo! Søstjerne på væggen. Ja. Rigtig fin deko, TV. The terrasse of dreams. Så udgangen der. Okay, hej hej! Nej, nej! Så har jeg lige været i bad. Og vi sidder lige herude og læser. Den er god. Fuck, jeg tror, du sagde det til mig. Nej. Jeg tror, den har stadig havde natten over. Nu skal vi snart ned og spise. Og Lærke leder efter et eller andet. Jeg har lavet sig bælte til min smøge. Så ja, og hun er godt i gang med at pusse den her op. Det går skide godt. Det er hårdt, okay? Det er så hårdt. Hej, Mjørn, så er du i gang også. Nej, tak. Min mor reddede mit liv, fordi jeg var en kæmpe edderkop, og så tog hun den. Er det ikke rigtigt, mor? Er hvad? Er du reddet mit liv? Ja, du reddede så ikke mig, da den ved mig. Vel? Så siger jeg mange tak. Det var slet. Ja. Mor. Mor. Mathilde! Hvad? Hvor er din ven arm hen? Er du sur? Nej! For du siger sådan, mor, har du hverken arm eller ben, eller hvad? Det har jeg ikke. Nej. Så er klokken i sengetid, og det vil sige til seng nu. Så godnat, og vi ses i morgen. You. Godmorgen alle sammen. Jeg er lige vågnet, og de andre er stadig nede i poolen. Fordi der går de ned, når de vågner. Jeg lige vågner nu, så jeg går ud og får noget at spise, og så går jeg ned til dem. Så ja, det er sådan en god dag, og jeg vil selvfølgelig tage jer med igen. Yes! Nu går Lærke og jeg på eventyr ude omkring hotellet. Så må vi se, hvad vi finder, og hvad vi ikke finder. Without me. Så er vi klar. Ja. Hvor skal vi hen, Lærke? Jeg ved det ikke. Vi tænker, vi bare går rundt og fucker ting op, som vi plejer. Så det er snart fedt. Jeg synes, vi skal vise dem. Kan du ikke have det? Jo. Glem det. Hihi. Fuck. Nu er vi på vej op i loungen, hvor at man kan få limonade, og den limonade den er mega god. Og Lærke, hun skal til tis. Så derfor går vi lige op og viser det. Udsigten, Lærke. Ja. Yes. Jeg synes, at man lige ventede på Lærke her. Det er mega smukt. Beautiful. Hun så ikke, jeg sad her. Gå lige efter den. Jeg sad og ventede på dig derovre. Jeg tror, du kunne have gået hernede. Nå. Nej. Man får simpelthen fint glas med limonade. Nu bevæger vi os nedenunder, hvor der er alt muligt. Og der er også hernede, hvor vi får maham. Maham. Det er hernede, vi får hamam, hvilket er sådan noget tyrkisk bad. Og det skal vi have snart. Slash massage. Yes. De er bare ikke rundtugige herinde. Nu bevæger vi os udenfor i varmen igen. Åh, nej. What are you waiting for? Det var ikke det. Det var nu går vi over sådan verdens varmeste bro. Vi har sko på, så det går nok. Lærke, ja? Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej ned, så vi har teater. Hvor er der sådan en show med aften?
Vi har nu været her i 2 dage, og det er fedt. Der er meget varmt, og i aften der tager vi ind til byen. Det glæder vi os lidt til. Ja. Skal vi gå videre? Ja, det synes jeg. Det synes hun. Hende der. Ja. Heromme bag mig, der er The Beach Bar. Det er så slet ikke ud siden sidste år, men nu ser den herude i år. Og det er mega sej. Og der går vi nu og får noget drik. Fordi vi er meget tørstige. Og nu kommer der en dreng lidt bag mig, så hej hej. Hvordan kan du have dem alle sammen? Vi fortsætter på vores eventyr. Our journey. Our journey. Jochen Jones. Jeg skal faktisk prøve noget lidt sygt her på ferien. Jeg skal klips af en gammel mand. Nu bevæger vi os faktisk hen mod poolen igen. Det var vores eventyr for nu. Ja. Yeah. Der kommer en eventyr pakke 2 snart. Sikkert, måske. Så var man lige ved poolen igen. Rigtig rart. Ja. Yeah. Godmorgen alle sammen. Jeg skal igen og finde noget at spise, og så lige finde min familie bagefter. Jeg sover altid lidt længere end dem, så... Men ja, yeah. Nu vil jeg gå ud og finde noget at spise. Vi skal lige have tasken med. Den kunne jeg sgu ikke få. Jeg synes lige, at jeg ved den her lejlighed vil vise jer noget rigtig fantastisk. Så prøv lige at komme med. Lige nu er jeg på vej tilbage til vores værelse, fordi jeg har det mega varmt, så jeg skal lige hen og have noget luft og lige... Og så går jeg også lige med overvejelser, fordi at jeg er blevet tilbudt at komme ud og dykke ud på sådan noget Rabbit Island herude i havet. Jeg ved ikke helt, om jeg tør, fordi jeg er rigtig bange for, der er hajer. De lover mig, der ikke er hajer, men jeg ved sgu ikke helt. Så det ved jeg ikke, om jeg gider. Jeg har simpelthen besluttet mig for at tage med ud og dykke. Så det bliver nok en video, hvor jeg lige siger farvel, fordi jeg ved ikke, om jeg vil spise det hajer. Sådan det. Det var rigtig svært at trække vejret, synes jeg. Så sad man lige her og fik en cola. Og jeg har lige spist en burger, og jeg har lige... Jeg skal lige til at spise en sandwich ved siden af. Så tyk er jeg. Så var man sgu lige tilbage her på værelset. Og Lærke er lige gået bad, og vi er alene. Lærke, gå nu i bad. Jeg håber, du lige hørte det, så kunne jeg lige få tilbage. Gå nu i bad! Okay. Vi har travlt! Vi skal nemlig lave en surprise. Nu skal jeg ind og klippes, og det bliver mærkeligt. Det er klippet hernede, og det bliver rigtig sjovt at forklare dem, hvordan de skal gøre det. Og Lærke, hun filme det. Ja. Ja. Du får sikkert grydehår eller sådan noget. Så er det i morgen, vi skal ned til hajerne. Og jeg er så mega bange. Men min mor siger, at jeg overlever. Så jeg overlever, fordi jeg stoler på min mor. Ja. Så det bliver fedt. Og på mandag, der skal vi ud på sådan en jeep-tur, hvor vi kører rundt i biler og sådan noget. Og så skal vi ud og besøge en tysk familie. Og der er vandkamp, og så skal vi ned til nogle vandhuller. Mærkeligt nogen. Hej. Så er klokken lidt over 7, og vi skal op og spise nu, og vi skal ned og dykke bagefter. Så det glæder jeg mig lidt til. Jeg er lidt bange, at det skal nok gå. Så lige om lidt, så befinder Lærke og mig os ude i havet sammen med Peter. Yeah. Og vi skal ud med nogle masker og flasker og sådan nogle der. Og jeg er pisse dårlig til at trække vejret i dem, så jeg drukner sikkert. Nu går vi på sådan en sti. Hvor vi skal ned til sådan noget scuba school og dykke. Og her mor. Morgen. Og mor, hun skal ikke med, fordi hun er rigtig bange. Jeg skal passe på liggestolen. Hun skal passe på liggestolen. De render nok. Så har vi lige været ned under vandet. Jeg har mega ondt i mit ene øre, men det går nok. Her får vi lige baggrunden. Vi bor derovre, ja. Hvad? Nej, det er lige meget. Vi har været nede i vandet. Nede på bunden af det der hav, der er lige her bag mig.
Så det var meget fedt. Så vi nyder det lige nu. Lige om lidt, så smutter Lærke og Peder og Mutzi ned i byen. Og jeg bliver her, for jeg skal have et rigtig langt kartet. Det er rigtig lækkert. Og Lærke, hun... Hun skal have en taske. Hun skal have en taske. Hun skal have tre tasker. Hun skal have fem tasker. Lærke, er du syg? Nej. Lærke, hvorfor har du ikke noget øjenbryn? Fordi, jamen, jeg har det bliver meget, meget lys, når jeg er i solen. Jeg tror, det er meget, meget lys, når jeg er i solen. Ja, det bliver bladet. Ja. Du behøver ikke smule ind på dem, vel? Nyt spørgsmål. Hvorfor er din mund skæv, Lærke? Jeg ved det virkelig ikke. Ja, det er virkelig, virkelig irriterende. Nu er det virkelig, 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 virkelig irriterende. Hvis jeg så lægger mærke til, når jeg smiler, så smiler jeg med den ene side, end jeg gør i den anden. Prøv at smile. Hold kæft, mand. Vi har det sjovt. Ja. Kan I godt gå, så jeg kan komme i bad? Jeg skal i karbad. Jeg skal gå. Gå på blå. Au. Hey. Jeg gav lige Lærke et chok. Så nu har vi det rigtig sjovt. Bange. Hvad mener du med det? Du er meget tæt på lige nu. Nej, jeg er ikke. Du ligner en fisk. Ej, stop. Jeg har også lige formået at gøre rig. Lærke er rigtig ked af det. Er du ked af det nu, Lærke? Nej. Er du sur på mig? Er du sur? Lærke, jeg sværger, Lærke bliver aldrig nogensinde sur. Og jeg kan simpelthen ikke gøre hende sur. Min mission er at gøre hende sur, men jeg kan ikke gøre hende sur. Du er glad hele tiden. Pisse irriterende. Jeg er bare meget positivt og glad menneske. Er du sur nu? Nej. Nu er min fyn smuttet fra mig, så jeg skal til at lave karbad. Nu har vi lige været i bad, og Lærke og jeg, vi er på vej op for at få internet, inden vi skal spise. Og i morgen, der skal vi på Jeep-tur, så det bliver fedt. Og jeg har fået sådan en rigtig træls lille knop lige der. Den gør mig bare så grim. Outfit on point, R2 to the D2, ja! Så vågner man lige her. Resten af min familie, altså Lærke, mor og Peder, de ligger i det der sted. Ej, eller den er spadet. Jeg er lige vågnet, og nu er jeg ned og nu er jeg til tøj på, og så er jeg ned og spise morgenmad, fordi klokken 10, der skal vi på en tur, hvor vi skal køre ind i sådan nogle biler, så er der vandkampe, så er der nogle vandhuller, så skal vi ud og besøge familie, og så skal vi bade og sådan noget, så det bliver fedt. Så jeg vil tage jer med. Det bliver en vild tur. Lige nu, der sidder vi et sted, som jeg ikke lige ved, hvor jeg er. Så det er hyggeligt. Og så skal vi ud og køre lige om lidt. Og så skal vi lege vandkamp og sådan noget. Og det glæder jeg mor så rigtig meget til. Kan jeg fornemme på en. Ja. Nu følger vi efter en mand i en skov, hvor der er sådan et hul, vi skal hen og se. Og der er mega varmt. Og nu går han en anden vej, end vi gør. Så jeg er lidt bange, men det skal nok gå. Nu skal vi ned og besøge en tyrkisk familie. Det bliver mega spændende. Det bliver fedt. Vi er her nu. Det bliver fedt. Lærke og jeg vil lige købe to mærkelige cola. Og nu skal vi indenfor og se, hvordan det er stået indenfor. Man skulle sætte skoene udenfor, så det har vi selvfølgelig gjort. Og nu går vi indenfor her, hvor der er mørkt. Herinde er et køkken. Det er fint. Og hvis vi fortsætter, så kommer vi ind i stuen. Er du med, Lærke? Ja, no. Meget fint. Og det herinde, det må være et soveværelse. Det kunne være Lærke og mit værelse, det her. Og herinde, det må være sådan et andet værelse. Så de har et gevær. Nå, Lærke, hvad synes du? Jeg synes, det er hyggeligt, men det er jo specielt. Altså, jeg vil jo aldrig selv kunne bo her. I hvert fald ikke mere end en dag. Nej. Men jeg tror, man sådan... Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror mere sådan, end man sætter... Hvad synes du, mor? Jeg synes, det er lækkert. Okay. Nu kører vi snart videre, og så er der så vandkamp, så der filmer jeg slet ikke. Og så må vi se senere. Så Så har vi lavet vandkamp, og vi er godt genindblødt her. Vi skal lige have noget andet tøj på, og så skal vi ind på en restaurant og spise, så det glæder mig lidt til. Jeg gør lige mad. Vi går ved noget vand, der er mega koldt, og hvor koldt er nu lige der, mor? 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 Hvor koldt er vandet? Jeg ved ikke. Det er meget koldt i hvert fald.
Ja. Ja, det er jo så det, man kalder koldere end koldt. Fuck, det var koldt. Gå, Mathilde. Så og med lige noget iskoldt vand, som er 1,5 grader eller under køleskabstemperatur. Og det var vildt. Det var vildt. Så nu sidder vi lige på en cola. Nu er klokken 2, hvilket vil sige, at vi skal hjem om 2 timer. Jeg ved ikke helt, hvor vi skal nu, men det finder vi ud af. Og ja, vi har lige spist. Lækker mig fik kylling, og mor hedder, de fik fisk. Så nu kører vi nok snart igen. Hvorhen, det ved jeg ikke. Sådan det. Lige nu er der pause, inden vi skal ned til sådan en sø. Men der er også en sø her bag mig, men vi holder lige pause her. Det er den samme sø. Det er den samme sø, men vi holder lige pause, inden vi skal videre. Nu går turen hjem igen. Var det en god dag, mor? Ja, jeg er træt. Vi er trætte. Mega træt. Så nu skal vi hjem, og så skal vi i poolen. Jeg er mega træt og våd. Ja. Så det var fedt. Nu vinker folk. Vi kører ned i noget vand lige nu. Så er vi kommet hjem igen til vores hotel. Og det var en rigtig fed tur. Nu skal vi til poolen. Okay. Så er der morgen igen. Og det vil så sige, at jeg skulle have noget spis. Jeg står lidt længere i dag, fordi den tur, der i går, den gjorde mig virkelig træt. Så, men det var fedt. Det var en fed oplevelse. Nu er vi op og har noget at spise og min morgenkaffe, og så ses vi nok senere. Så var Lærke lige så smart at melde os på karaoke i aften. Så jeg skal på synge foran 200 folk. Fremmede mennesker. Det bliver pissefedt. Ja. Sådan det. Og jeg ved ikke, om vi kan filme det, men hvis vi kan, så... Så bliver det godt. Jeg har lige låst mor ude. Og så nu vil jeg i bad. Hvad så? Filmer vi? Ja. Are you ready? Ja. Pisse sulten. Hvad så, Lærke? Ja. Glæder du dig til karaoke i aften? Ja, jeg var også. You're gonna be my hair, you're gonna be everywhere. Så vågnede man lige igen. Ja. Vi sang karaoke i går. Det var fedt. Det var en fed oplevelse lige at gøre noget, man ikke kunne lide. Men undskyld til jer, der nu har mistet hørelsen, fordi... Ja. Jeg skal ud og have noget at spise nu, og så ser jeg på, om der sker noget i dag. Hvis der ikke sker noget i dag, så... Sådan lige. Men ja. Jeg er lige på vej op ind for at få noget luft, fordi jeg har det mega varmt. Jeg er lige ved at bade sammen med Lærke, så men ja, det er bare sådan en lille update, fordi der sker faktisk ikke så meget i dag. Peter og Lærke, de sendte i byen senere. Men mor og mig, vi bliver på hotellet og får noget kaffe, og så går vi en tur ved stranden. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så ja. Så har min mor og mig lige været nede på stranden at gå, og lige været op for noget kaffe. Og nu... Har hun lige været bad, nu skal jeg tage bad, og så skal vi ned og købe nogle armbånd, hvor vi får skåret fischer på, fordi det er mega fedt. Og så skal vi op og spise med Peter og Lærke, så det bliver fedt. Ellers tror jeg ikke, det kommer til at ske så meget mere. Og der var min mor. Så er der lige de på bad. Tak. Vil du med, mor? Bare spark til den. Så er det den sidste dag, og jeg gør bare, som jeg plejer. Jeg skal gå hen og spise, og så
skal jeg have noget kaffe, og så går jeg også ned til poolen sammen med de andre. I dag skal der ikke ske så meget. Jeg tror, vi skal pakke senere måske. Ellers så skal der ikke ske noget, faktisk, tror jeg. Men nu tager jeg med igen, fordi det er hygge. Lærke ved ikke helt, hvad der er, hun vil lige nu. Så der ligger hun så. Og jeg går nok snart op og får min daglige kop kaffe, nummer 2. Og min mor, hun joiner mig på et tidspunkt. Og Peter er i poolen, og mor læser, og Lærke og mig sidder her. Og Lærke sådan går snart, så hun ikke ved, hvad hun skal. Hun går nu. Jeg bliver her, fordi det er mega dejligt. Hej hej. Hold kæft, du er dårlig. Bare! Nej, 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 nej! Så er vi pakket og klar. Og vi tager afsted nu. Lige om lidt. Så ja, det var det. Jeg håber, I nød denne video. Og så ses vi nok i en anden video.